god søndag. Jeg skulle have haft en pause nu med at se noget farming simulator video, som er klar der. Det er også ved at være træt og sådan. Det har været mange varme uger og sådan noget, også langt måned allerede, selvom jeg dog nok kun kom helt igennem måneden. Så det er så kun søndag den 18. dag, der er jo lang tid tilbage. Om en uge kommer min YouTube-penge. Så må jeg spille noget farming simulator på dansk, men jeg mister måske min farm, fordi jeg har downloadet 200 mods, som jeg vil putte ind nu, den der save-fil. Sidst så mistede jeg min anden farm, så crashede computeren, og så var den der save-game var væk. Så det sker måske nu igen. Så jeg skal lige have startet den op. Men der er jo den gamle Farming Simulator 19. Så er det lidt irriterende, at jeg har brugt 20-30 timer eller sådan noget. Så lad os lige få den startet op nu. Men den er allerede crashet. Den er crashet min computer allerede nu. Gør den lidt. Men så sidder jeg lige sidder der og 20 minutter tømt hukommelseskort, så crasher computeren bag ryggen på mig der. Så den er fuldkommen låst, så det må jeg til, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Jo, jeg kan købe en ny computer. Så sådan er mit gamingliv. Så jeg skal lige have startet det hele op igen. Så nu har jeg drukket så meget cola, jeg er ikke tørstig lige nu. Jeg kan tage et eller andet og spise, mens det der gammel møg, det starter op. Der er varmt og lort, det er min lejlighed altid selvfølgelig. Ikke så meget, så der er stadig lort og indlukket. Og min computer larmer. Jeg skal lige logge på, og gør, så vi spiser mad, mens det der gamle møg starter op. Så kan den lige starte op det et par minutter. Så vi smører en hurtig mad, så skal vi lige logge på. Men det er så værd, at jeg bare mister min farm. Jeg starter ikke nogen nye dag, fordi jeg har snakket masse på min engelske farm og alt muligt, mit kreditkort og gæld og alt muligt åndssvagt. Ved du hvad, jeg har ikke svært at spise, jeg kan lave på stang. Vi når nu har to par ost, mange ost, der er også noget gammel ost der. Lad os lave sådan en klap sammen med pølseost. Jeg spiller jo farming simulator for at slappe af. Jeg kan ikke sidde og lave sådan en analyse af mit liv og min gæld og kreditkort. Så jeg bruger det bare til at ligge og slappe af og hygge mig. Så jeg prøver at snakke om de pointe, skal jeg muligt forklare alt muligt, men hvorfor jeg spiller, som jeg gør det, hvorfor jeg ikke bare køber en ny computer. For det gør jeg ikke, for der er ikke penge nok på mit kreditkort endnu, og jeg må heller ikke bruge hele problemet, jeg har ikke penge nok til at leve af jer. Så selvom der er for eksempel 7.000 på mit kreditkort, så skal jeg jo ikke tømme mit kreditkort. Købe en gamer-laptop til 6.000, fordi så stiger mit afdrag med gamer måske 500 måneder eller sådan noget. Så der var ikke folk ikke forstå, hvorfor jeg spiller på sådan en computer, der måske er værd for det, fordi jeg har ikke penge til en ny PC. Jeg skal også spare penge op til en måneds husleje, og så jeg ikke bliver hjemløs. Altså hvis min førtidspension lige pludselig stopper med at komme, så skal jeg altså lige have penge til et måneds husleje. Det har jeg ikke, mere. Hvad havde jeg? Så købte jeg jo de der dampmaskiner.
det jeg sidder og snakker om. Alt det der, jeg sidder og snakker om på engelsk nu. Det er jo ikke til at forklare, folk kan ikke forstå det. Fordi jeg er førtidspensionen, og jeg skal betale de der 6-7.000 hver måned, så har jeg ikke nogen penge tilbage. Der er ikke nogen penge tilbage på mine forskellige kreditkort, fordi jeg har gået og tømt dem i mange år. Jeg har gået og tømt de der 3 kreditter hver måned i mange år, fordi der ikke har været penge nok. Der har ikke været penge nok tilbage at leve af. Så lad os lige starte farming simulator. Men altså, det er ikke derfor, jeg spiller farming simulator, for at glemme min økonomisk. Jeg spiller farming simulator, fordi jeg godt kan lide spille. Det kan også være et kedeligt spil, fordi det kan tage 10 timer. Kan tage 10 timer bare ikke at bare pløje mark. Det kan tage flere dage at gøre bare en mark klar til høst med at pløje og gøde 2 gange og ukrudt. Altså så flere dage i rigtig tid, 10 timer om dagen, 2-3 dage. Fordi man har ikke penge nok i det spil altid, fordi de der store traktorer koster flere hundrede tusinde dollars. Og ligesom i virkeligheden, man har ikke penge nok til nogen ordentlige plovers nu. Men jeg sidder og fundet 200 forskellige andre mulige mærkelige gamle mods. Det gør mig herinde. Ej, nu er det crash igen. Der er herinde mods. For eksempel, nu skulle jeg ikke gøre det med at plove. Så dem der her installet, det er dem jeg har valgt. Man kan vælge at så downloade alt muligt mærkeligt plov. Så det der har jeg ikke. Så siger man install. Men nu skal vi ikke vælge for meget, for jeg tror man skal genstarte spillet hver gang man gør det. Man mangler faktisk noget vand. Genstart hver gang man gør det. Men sidst der mistede jeg mistede den der farm jeg lige startede. Men der har jeg fundet 200 forskellige ting, jeg sidder og runder. Det er min danske farm, jeg starter her. Når jeg starter den op, så skal jeg vælge alle de ting. Men det er simpelthen nemmere.
simpelthen nemmere, at jeg bare vælger det hele. Men jeg skal have det, der noget, der hedder Seasons. Det skal jeg ikke på. Det der Seasons, det der skal jeg ikke på. Det er sådan noget med årstider, det gider jeg altså ikke på. Så jeg har ikke noget at lave. Lad os bare putte det. Nå, men det kan man så ikke gøre. Man kan ikke sige select all. Nu er mit computer crashet igen. Så det var så mega tændt. Jeg har prøvet at forklare på engelsk, men sådan er mit liv simpelthen super irriterende der. Så det nytter ikke noget, og jeg sidder, den er låst igen nu allerede. Så det nytter ikke noget at sidde og... Det er ikke noget at hisse op om med mit liv og min økonomi og min computer og sådan noget. Fordi jeg kan gøre det, så der er en grund til det, at der er det. Så jeg skal heller ikke gøre... Men sådan har jeg lige siddet og 2 timer på engelsk og siddet og prøvet at forklare også. Jamen det er lidt svært at forklare. Så med det er fordi mit liv er som det er. Så jeg sidder lige og forsøger at spise en mad her. Der er ikke mere brød. Skal der noget brød op? Jeg prøver at forklare. Når jeg åbner webbrowser med YouTube-videoer, jamen så begynder der at afspille alle mulige reklamer, og der er så copyright musik på. Fordi det er videoer til YouTube, jeg kan ikke spille, jeg kan ikke putte masse upload videoer med noget masse musik på, der copyright, så er nødt til at putte lyden af lige om lidt. Fordi jeg skal åbne, jeg er ved at se noget YouTube video, men min computer crashing, mit liv er jo sådan hele tiden jo. Jeg
bare svært ved at kunne skal lave til konkurrence senere. Jeg er svært ved at forklare det på engelsk, hvad der foregår. Og det er fordi mit liv er jo crashet. Mit liv og min økonomi er jo crashet mange år siden, så jeg kan ikke mulighed for at skifte mine ting ud. Der er gået stykker og sådan noget, fordi jeg har ikke nogen penge til det. Sengen har også været stykker mange år, jo. Så nu skifter jeg ud med en, der er endnu mere ødelagt. Min computer og alting er jo gået stykker, jo. Min tænder er også gået stykker og sådan noget. Den her seng har været i stykker mange år, den sov jeg på før den anden. Så men nu er den anden også ødelagt. Så skal jeg bruge computer til at starte de der browser. Lige så snart det starter op, så begynder den at afspille video. Nej. Reklamer. Så afspiller en reklamer med copyright musik på, jeg tror. Gendan. Ja, nu afspiller en reklame her. Så skal jeg vente et par sekunder, før jeg kan skippe reklamen. Springer en annonce over der. Der, og så kan jeg først stoppe nu. Låter den ind. Jeg skal også lige genindlæse, for den er helt mærkelig. Næh, kom nu. Luk. Yes. Start, det hele forfra, nu er jeg også tørst. Så, men lad os tage en ting ad gang. Startet og det. Og det er det, jeg skal se, når jeg skal slappe af en gang. Det er sådan med en farming simulator, den er kvart 260.000 subscriber. DJ Gohan har lavet 5.000 farming simulator videoer, sådan helt magisk. Det er sådan en lille en. Han har 140 subscriber. Nu popper McAfee, den har chikaneret mig mange år. Det er fordi, jeg har ikke betalt $100. Det koster $100 for ny min McAfee. Så det popper den op 30 gange, 100 gange om dagen popper den op. For at chikanere en. Indtil man betaler. Så den er poppet op 10.000 gange. Jeg har ikke $100 til sådan noget, til 700 kroner. Jeg har ikke 700 kroner for sjov skyld til at fornye min antivirus. Så, men det kan man så ikke gøre. Jeg tror, man bare kunne select det hele. Det var dog ret irriterende. Fordi der er 200, så skal vi sidde og klikke 200 gange nu. Og så skal jeg vælge save, og så crasher min computer, ligesom det der. Med lyden på igen. Så man er svært på at forklare, hvad der foregår, hvorfor mit liv er sådan her. Men det var simpelthen fordi min økonomi er brudt sammen mange år. Det var også mit liv er brudt sammen, og så mit vægtproblemer og varme og tørst og sådan noget. Jeg også tørst igen. Lejlighed altid. Varme og tørst og måneder, tusindvis af dage, man sidder alene i sin lejlighed. Og en økonomi, der er brudt sammen, og coronavirus, pandemi, krig i Ukraine. Nu skal vi lige lukke den, nu larmer den. Fordi så står den alarm, der spiller sådan noget heavy rock, irriterende musik. Den begynder at spille sådan noget larmende musik. Nu